Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvor en af logaritmeregnereglerne kommer fra. Og udgangspunktet, det er definitionen af den naturlige logaritme, som er givet ved integralet herop. Så skal man bestemme den naturlige logaritme til tallet n, eller tallet x, skal man bestemme integralet fra 1 op til og med x af funktionen l del med t. Der skal integreres med hensyn til t. Så lad os prøve at bruge den her definition på udtrykket naturlig logaritme til a gange b. Så indsætter vi direkte, jamen så i stedet for x, så har vi a gange b, så den skal stå herop, og så havde vi det indre, det var funktionen 1 delt med t, gange med dt. Og det jeg så vil prøve at gøre, det er at dele det her integral op, og så se om jeg kan omskrive det til noget jeg bedre kan genkende. Og hvorfor jeg kan dele det op, hvis vi nu prøver at tage funktionen her, cirka 1 delt med t, så starter vi med en værdi, der hedder 1 her, og vi har en øvergrænse, lad os bare sige, den er der er a gange b, så det vi er interesseret i, det er hele arealet ned under kurven her. Og det jeg så kommer til at dele den op i, det er to integraler, et integral, der dækker området fra 1 til a, og et andet integral, der dækker området fra a til a gange b. Og så lægger jeg værdien af de to integraler sammen, og det skulle gerne give det samlede areal. Så lad os se, hvad det fører til. Så det første integral har grænserne 1 og a. Samme funktion som før, dt, eller 1 delt med t, gange med dt, plus det næste integral fra a til a gange b, og igen 1 delt med t, skrevet med hensyn til t. Så kan vi se, det første integral heroppe, den har præcis samme struktur som definitionen af den naturlige logaritme til a, så den kan vi indskrive direkte. Sådan der. Og det andet integral herover, der skal vi have gjort et eller andet ved det. Jeg kunne godt tænke mig at se, om vi kunne få taget de her a ud foran. Så jeg vil gerne lave en substitution, der gør, at jeg slipper af med a'erne her, og de forhåbentlig dukker op et andet sted. Så lad os prøve at se, hvad vi kan gøre i den forbindelse. Vi skal lige huske, at der egentlig står t lige med a gange b heroppe. Hvis jeg så gerne vil lave en substitution med u, så skal jeg have a pillet af t, det vil sige, at jeg skal tage t delt med a. Det gør også, at hvis jeg skal bestemme den afledte af u med hensyn til t, så bliver det 1 delt med a. Sådan der. Det må næsten være sådan der, det kommer til at hænge sammen. Så langt så godt. Så nu har vi to omskrivninger, eller jeg gør lige lidt anderledes. Jeg isolerer lige dt her. Så vi har dt flytter over på den her side, og så har vi a, der rører herover, så det bliver noget med a gange du. Så har vi det de ting, vi skal bruge, når vi skal omskrive. Så det andet integral, det bliver nu u lige med a delt med a, det vil sige 1. Øvergrænse bliver a gange b delt med a, altså b, og så i stedet for t heroppe, så skal jeg egentlig have t, det her a skal jeg lige over på den anden side, så det bliver noget med u gange a, sådan der, og det t står her, har jeg fundet ud af, at det var noget med a gange du, sådan der. Og så kan vi se, at der faktisk er lidt, der går ud med hinanden. Vi har a'erne her, der går ud med hinanden. Og resten bliver egentlig bare stående. Så lad os lige samle op, hvad der egentlig står hernede nu. Naturlig logaritme til a har jeg med herover. Så har vi et integral herover, hvor vi har u lige 1 og u lige med b. Er 1 delt med u, indskrevet med hensyn til u. Og det her kan vi igen genkende som definition på den naturlige logaritme, da vi har et integral fra 1 op til b af en funktion 1 delt med den variabel, vi integrerer med hensyn til.
Så alt i alt så får vi, at det bliver naturlig logaritme til a plus naturlig logaritme til b. Så det vi er nået frem til nu, det er, at naturlig logaritme til a gange b, det er det samme som naturlig logaritme til a plus naturlig logaritme til b. Og det har vi fundet ud fra definitionen af den naturlige logaritme og substitutionsmetoden, når vi bruger den til at integrere med. Det synes jeg er sådan en fin lille resultat, hvor man kan egentlig udlede nogle af de regneregler, man ellers før har taget som givet.